Her har vi så det venligsindede dyr. Humor the Pride Lord. Han kan ikke forlade kroppen. Men dog, pludselig, det plejer det ikke at være efter, den har sagt, at der er plus 28 kat. Så kan... Sker. Det er sgu da også mærkeligt. Nå, nej, gå ind i den igen. Ind i huset. Ind i kattehuset. Det er en kattebakke. Det er sejt at have speed på. Med osterejer på. Ja, det er sejt at have speed på. Ja. Det er fordi du sniffer speed. Eller hvad sniffer man speed, eller hvad gør man med det? Ryger? Nej, sniffer. Ja, det hvorfor virker det ikke? Det ved jeg ikke. Prøv at se, om du kan angribe en eller anden imens. Du skal skifte også stance 2 gange. Ja, så gør den det. Så sker der noget fuldstændig åndssvagt. Pettet angriber bare det. Det var for sjovt. Pettet angriber simpelthen sin ejer. Det var bare godt. Pettet angriber simpelthen sin ejer. Jeg ved ramt. Det gjorde den. Og der døde Og så vores... skal du lige pege på den der. Vores brave ridder. Arme ridder. Ja, men så det var slut for i dag. Det var rejse trolden Viggo. Farvel.